Oh nein, ich will mit dir! Ja, kein Kuss für mich, Geld, da will keiner absolute Nikolai, der ich wollte sehen, das sollte Nikolai! Elvis Pesas! Gero Huster, wie löb, mens 1000 Kilometer Team, og blev jagtet af en psykopat kat. Hvis du kan, så er det fordi, at vi har spillet det her klikkerspil, hvor vi skal løbe så hurtigt, vi overhovedet kan. Okay, lad os lige komme med her. Vi skal løbe så hurtigt, vi overhovedet kan. Slip væk fra dem, der gerne vil spise os. Der er nogle onde mennesker, der gerne vil spise os herinde. Og for at slippe for de her onde mennesker, så løber vi altså så hurtigt, som vi overhovedet kan. Og hvis du lige skal have et kig på, hvem det onde menneske er, så prøv at... Okay, du kan ikke se det så meget, men lige nede i venstre hjørne, der er... Jo, prøv at se, du kommer han. Ham der med det uhyggelige hoved, prøv at se. Han smiler helt vildt. Oh my god, han smiler. Han vil bare gerne have et stykke med dejlig elgemad. Og det betyder også, at vi er nødt til at løbe så hurtigt, vi overhovedet kan, fordi lige om lidt, så kommer ham den smilende mand og prøver at spise os, fordi... Altså, han er rimelig sulten. Måske har han ikke fået morgenmad. Det kan være, han ikke har fået sin chokopop, sin guldkorn, sin havregryn, sin knækbrød, sin kultur, hvad han nu spiser om morgenen. Han vil hellere have et stykke med lettere svedig og behåret el direkte i munden. Fordi det er åbenbart sådan, han godt kan lide at få sin morgenmad. Det er jo... Sådan er det jo. Og så må jeg jo så bare løbe så hurtigt, jeg overhovedet kan, for at han ikke spiser mig. Det er jo det, det her spil går ud på. Og jo længere vi kommer i det her klikkerspil, klikker-race-spiller... spil, jo bedre bliver vi. Sidste gang, der nåede vi altså til et sværere niveau. Og det er det, vi er i gang med lige nu. Men der er også et niveau, der er sværere end det. Og jeg ved faktisk ikke, om vi kan nå dertil. Det må vi jo finde ud af. Lige nu kunne det godt ligne faktisk, at vi når at komme i mål. Inden ham der smiley-manden. Prøv at se smiley-manden. Prøv at se, han er dernede. Han smiler, han blinker. Vi kommer ind i 100.000 området lige om lidt. Åh, ja. Han smiler bare. Han... Jeg ved ikke, jeg ved faktisk ikke, hvad han har at smile af, fordi altså, der er jo ikke noget at smile af. Han når ikke at... Okay, nu sætter han ondt lidt med farten op. Kan vi se ham overhovedet? Jeg ved ikke, om han når at få os. Lad os lige prøve at holde godt øje. Der har faktisk været en... Det ligner, der har været en update til det her spil. Fordi jeg husker ikke, at det så sådan her ud sidst. Okay. Han har godt nok fart på lige nu. Han har godt nok... Jeg tror vi... Kan vi ane ham dernede? Måske kan vi ane ham. Ja, jeg tror, vi kommer i mål her. Yes! Vi kom i mål! GG, vi kom i mål. Men, der er altså kommet en update, siden vi har spillet det sidst, fordi sidst, der var altså det her easy sted, og der var medium, og der var hard, men nu er der også impossible, legend og epic. Og alle de her steder, de kræver altså, at man har flere rebirths. Skal vi lige finde ud af, hvor mange rebirths har vi? Hvis vi kigger lige nu, så har vi 2.000 wins, så det er vist den valuta, vi bruger til at købe ting for. Så har vi 16-17.000 klik, og vi har altså 16 rebirths. Hvis vi får 50, så kan vi komme til et meget, meget svært niveau. Lad os lige prøve at se, hvad kan vi få for 2.000 wins herinde? Der er også kommet free spins, det kan jeg faktisk ikke huske, om der var der sidst. Men lad os prøve at se en gang. Free spins. Vi får VIP i 24 timer. Vi har vundet VIP. Jeg ved faktisk ikke rigtigt, om vi havde VIP i forvejen. Jeg kan ikke huske, hvad vi købte sidst. Lad os prøve at se en gang. Herinde, der har vi altså æg. Og vi har 2.000, så vi kan købe dem herovre, der giver 500 wins. Lad os prøve at kigge på vores pets, inden vi går så meget videre. Vi har lige... har de slet ikke... Equip best, har de slet ikke noget ikon herinde? Alting ser lidt mærkeligt ud lige nu. Der er også den her, der hedder autoclick lige nu. Er det sådan en, man skal købe for Robux? Jeg ved faktisk ikke. Klik til rebirth hernede. Vi kan rebirth, og så får vi... har vi gjort det nu? Nu har vi 17 rebirths. Okay. Så vi er nødt til at klikke lidt. Autoklik. Kan vi købe den? Jeg ved faktisk ikke. Hvad hvis vi går ind i shoppen? Det virker som om, at der er ting, der ikke helt låter ind lige nu. Godt bare, at vi lige skal have en Relocarino. Okay, det ser ud til at virke nu efter et lille Relocarino. Prøv at se, det er vores pets herinde. Og vi kan muligvis kigge herinde og se, hvad for nogle af dem det er, vi har. Så vi har nogle for det æg her, der koster 500 wins. Har vi nogle for 5? Jeg tror også, vi har nogle af dem her fra 5.000 wins ægget. Det kunne godt være, at vi skulle prøve at gå lidt længere. Længere ind i spillet. Vinde noget mere, så vi kan få endnu vildere og potentielt mere uhyggelige pets. Jeg er lidt spændt på den her autoklikker. Jeg køber den, fordi jeg ved godt, jeg kunne bruge min egen autoklikker, men jeg synes egentlig, spillet er ganske udmærket. Jeg kan godt lide det. Så lige nu klikker den her for mig. Det er også rigtig godt. Det er rigtig godt. Skal vi lige tage med det her medium race? Jeg synes, vi skal prøve medium racet igen. Vi skal se, om vi kan få et win mere. Det skal nok blive rigtig, rigtig godt. Vi skal også have flere rebirth. Vi skal jo have 50 rebirth arenas. Så vi skal altså virkelig, virkelig enten have nogle pets, der kan hjælpe os. Eller så bliver vi nødt til at måske bruge en lille smule Robux. Jeg ved ikke helt, hvor det er, vi ender henne lige nu. Men et er sikkert, det er, at vi skal løbe væk fra den her psykoting, som jager os lige om lidt.
Åh nej, hvem er det? Jeg kan ikke huske, hvad vi kaldte ham. Vi kaldte ham Sultne Nikolaj i dag. Prøv lige at se det. Sultne Nikolaj, han vil spise os. Hans mund, den kører. Nam, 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 nam. Det skal den altså ikke have lov til. Nikolaj, Elliot, skal du ikke spise? Det er også derfor, at jeg skynder mig at løbe så hurtigt, jeg overhovedet kan. Fordi ham der Sultne Nikolaj, nej, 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 nej. Det bliver kæmpe nej herfra. Du skal ikke spise mig, Nikolaj. Du kan spise din frokost, som du har med i din madkasse, ikke også? Den kan du spise. Spis din leverståhej, som du har med. Spis din spejdreng. Men ikke spis elgedreng. Det må du altså ikke. Det vil jeg altså være rigtig ked af. Det vil altså være rigtig ked af. Så jeg håber jeg lige, du har lyst til at lade være med. Jeg tror heller ikke, at jeg når indhentet, fordi vi er voldsomt hurtige lige nu. Vi er ret tæt på allerede at være mål. Og Sultne Nikolaj, han er dårligt kommet ud af starthullerne. Så det er faktisk rigtig fint. Det er da meget tilfreds med. Det må jeg sige. Det må jeg bare sige. Der er målet lige der. Vi kom i mål. Ej, hvor lækker. Ja. Det kan noget, det her. Det må jeg sige. Skal vi prøve at kigge lidt? Den her, det er et limited egg, som slutter den 1. november. Et pumpkin egg. Ej, det kunne da godt være, at vi lige er nødt til at købe en af dem. Et limited nu, fordi igen Robux direkte ud af aliens lomme og direkte ned i deres. Ej. Vi fik et mythic pumpkin. Lad os prøve at se. Hvor godt det er. Kan vi lige så den her autoklik fra, så jeg lige kan se, hvad der sker her. Okay, det er virkelig, virkelig godt. Det er pet. 4-2. Det er uden sammenligning et voldsomt pet. Det er da... Hvorfor er det de her Robux-pet? De er så vilde. Altså, jeg ved godt, jeg skal selvfølgelig ikke beklage over, at jeg får nogle af de her sindssyge pets. Gik jeg i stykker der? Jeg tror, jeg gik i stykker. Jeg ville bare gå hen, hvor der var kostymer, fordi det ser ud som om, det er noget nyt. Lad os prøve at se. Så herover 35 wins. Lad os prøve at købe et af de her kostymer. Jeg ved ikke, hvad kostymerne gør. Om de kunne... vi fik et noob-kostyme. Lad os prøve at se. Kostymer. Kostymerne kan hjælpe os også. Prøv at se, nu er vi en noob. Ej, hvor fedt. Men vi kan jo købe mere. Vi kan købe et af dem her. Lad os prøve at se. Så det skulle være et bedre kostyme, det her. Der fik vi en wood. Okay. Skal vi prøve en wood? Ja, den er helt klart bedre end den anden. Okay. Prøv at se, det er sådan, vi ser ud lige nu. Jeg synes, vi skal prøve at løbe en gang. Vi skal jo altså have nogle flere rebirths. Det bliver vi nødt til. Lad os lige slå autoklinkeren til igen. Så er vores mål jo altså, at vi skal komme virkelig langt i det her spil. Vi skal have flere rebirth. Slik eller ballade? Jeg ved ikke, ham her, der er sådan lidt Halloween over det, ikke? Vi kunne også prøve et easy race. Skal vi prøve et easy race? Det kunne vi da godt lige prøve. Skal vi ikke tage med her? Bare lige for at se. Jeg ved ikke, om vi er for gode til at være med, men nu må vi se. Alright, vi må løbe lige om lidt. Og det bliver meget spændende at se, hvem det er, der kommer til at jage os hernede. Sådan. Okay, vi er virkelig hurtige. Virkelig hurtigt, men hvem er der kommer til at jage os? Okay, det er ham det her. Okay, kæmpe fyr. Der kommer vi i mål. Okay, han nåede dårligt at starte. Så var vi altså... så havde vi vundet. Okay. Jeg ser det. Nej, vi missede medium-ræset. Nej. Det var en kæmpe fejl for Alien Gaming at tage med der. Det var altså ikke så godt. Nå, men vi må vente. Prøv lige at se, hvor speed hernede. Okay, du kan ikke se det, fordi jeg holder musen netop. Men prøv lige at se, den er vild speed, det der. Jeg er også relativt sikker på, at vi når ret langt, inden vi overhovedet bliver... hvem er det, der kommer her? Okay, jeg tror, det er en kat, der kommer til at spise os den her gang. Holy moly, mand. Jeg glæder mig meget til at se katten. Men vi løber faktisk så hurtigt, at jeg er lidt svært ved at forestille mig, at katten overhovedet når ud af starthullerne. Det gør den ikke, fordi vi når altså end lige hernede. Prøv at se, vi kan faktisk se end dernede lige nu. Jesus Christ, end der lige hernede. Sådan, så kommer vi i mål. Sådan. Virkelig godt. Vi er stadig på en nyt runner. Prøv at se her. Vi har psykoman dernede. Han ligner faktisk en af dem fra det originale Backrooms. Men han når dårligt ud af startfeltet, fordi lige nu, der er vi altså rigtig tæt på, at det endte der dernede. Ja, yes, der kommer vi i mål. Der kommer vi i mål, venner. Vi har gjort det. Det betyder altså, at lige nu, der har vi rent faktisk over 6.000 wins. Så vi kunne godt købe... Vi kunne købe bedre pets. Købe de her 5.000 wins pets. Det kunne vi gøre. Eller vi kunne købe et af de her kostymer til... Var det 6.000 et af kostymerne koster? Det hælder jeg måske mere mod lige nu. Lad os se. Nej, 6.500 for at få en af dem her. Jeg tror måske, at det... Jeg ved ikke, hvad der er bedst lige nu. Jeg ved det faktisk ikke. Vi kan starte med at købe et pet. Og så lad os prøve at se. Starte med at købe et pet, og så ser vi, hvor godt det er pet. Der fik vi et trompet. Hvad er det? Skulle det forestille at være Trump, det der? Okay, equip best. Det er faktisk et ret godt pet, det der. Trump er faktisk ikke noget dårligt pet. Han er et godt pet. Okay, lad os prøve at se. Nu rebuffer vi lige. Så har vi nemlig, hvor mange af det, vi er oppe på nu. Lad os prøve at se.
Okay, kan vi se det bedre? Ja, der kan vi se det bedre. 19 rebirths. Jeg har købt den her 2x kliks game passet, så vi kan komme sådan lidt hurtigere i mål med det her projekt, så vi hurtigere kan ramme 50 rebirths. Der er alligevel ret lang vej. Det vi kunne gøre, kan vi bruge en boost samtidig, så vi har ekstra gang kliks. Skal vi lige prøve at se? Jeg ved ikke, om det virker. Nu kører vi 90 minutter, og så ser vi, om det vil gøre os ekstra sindssyge herinde. Sådan, lad os prøve at se. Jeg ved faktisk ikke, vi har kun gang 3 lige nu, så det kan godt være, at vi skal lige løbe og vinde nogle runder, før det rent faktisk bliver rigtig vildt, tror jeg. Altså, det går virkelig hurtigt. Jeg prøver at se, katten er slet ikke kommet i gang. Den sidder bare der. Miam, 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 miam. Men det er ligegyldigt, fordi jeg kommer i mål hernede lige om lidt. Så det er ikke... Det er så dumt det her. Og da tager vi i mål. Jamen altså, lækker. Jeg tænker, jeg prøver at spare sammen til et nyt kostyme. Alt imens jeg stadig sådan prøver at rebirthe, så vi kan komme tættere på at prøve 50 rebirth run. Okay, vi er allerede åben over i medium race igen. Yes, vi skal afsted, mand. Okay, jeg har rent faktisk råd til et bedre kostyme nu, så lad os prøve at købe det. Vi åbner et af dem, og så håber vi får et sindssygt kostyme. Vi fik Burn Meat, som er det mest normale kostyme, der er der, men forhåbentlig er det bedre. Det er faktisk meget bedre. Ikke dårligt, venner. Ikke dårligt. Jeg har også lidt glemt det her med, at man bare kan lade sin sådan klik stå og samle sammen. For det er lige nu, hvis jeg rebirth, for lige nu, så får jeg 3 rebirth, så vi kan jo egentlig bare lade den stå længe. Måske endda til vi kommer tættere på de 50 rebirths. Det er også noget med, jo mere vi vinder, jo mindre vi skifter ud på vores hold, jo flere kliks får vi, når vi klikker. Det ser sådan ud i hvert fald. Lige nu er jeg på 35 rebirths, og det vil sige, at vi mangler 15. Desuden har vi også snart 25.000 wins, og det gør, at vi kan købe et pet til 25.000. Men vi skal bare lige grinde en lille bit smule mere, så kan vi i hvert fald få et bedre pet. Oh yeah, 25.000. Det betyder, at vi kan nu købe et pet. Oh my god, det tager godt nok noget tid at skrave de her penge sammen. Okay, kan vi lige... Der er min mus der. Super, vi køber et pet. Lad os prøve at se. 25.000 wins. Lad os håbe, det er et sindssygt pet. Vi fik lædersmilet. Okay, det er det mest normale af dem, men lad os da håbe, det er godt. Lad os lige slå den autoklikker fra, så vi bedre kan se, hvad der sker. Og den har 1.900. Lige nu har jeg slået min autoklikker til sammen med autoklikkeren i spillet. Det ser ud som om, at det kunne godt gå hen og blive en game changer herinde. Vi skal i hvert fald holde øje med vores speed hernede, i der hvor der står 20 lige nu, lige så snart vi får lov at trykke. Så skal vi se, om vi kan komme over 10.400, hvilket er min rekord herinde. Og jeg er ret sikker på, at med autoklikkeren, så kommer vi til at blæse forbi den her. Så det glæder jeg mig til. Okay, så er vi i gang. Okay, vi er allerede forbi. Vi kommer til at få en meget, meget højere topspeed. Det bliver awesome, det her. Åh, ja, 13.000. Okay, kommer vi 14.000. Jeg tror 15.000. Wow. Okay, jamen vores egen autoklikker er lidt bedre. Vi mangler 5 rebirth, venner. Kun 5 rebirth nu. Åh, ja. Venner, vi kan lave rebirth nu. Lad os prøve at se. Åh, jeg tror rent faktisk, er vi der. Vi har 50 rebirths. Skal jeg bare lige mål for den her runde. Og så kan jeg love dig for, så skal vi prøve. Er det hard mode? Jeg tror, det er hard mode. Det tog her lang tid. Alright. Lad os se en gang. Hard mode. Here we come. Ja. Endelig. Og det næste, der kræver 100 rebirth, det dobbelt op på, hvad vi har lige nu. Jesus Christ, mand. Nu bliver vi lige nødt til at se, hvor svært det bliver herinde, ikke? Lad os prøve at se en gang. Jeg er meget spændt på, hvem der skal jagte os herinde i hard mode. Det bliver godt der. Så lad os prøve at løbe lige om lidt. Jeg er meget spændt på, hvor langt vi kan komme herinde. Okay, vi kan godt se, at det går langsommere. Kan vi se, hvem det er, der jager os? Det er noget med nogle ører i hvert fald. Okay, vi holder godt øje. Vi er meget spændt på, hvem det er. Det skal også have fart på, fordi vi er snart halvvejs herinde. Det kan I ikke se lige nu. Men prøv at se. Det er en eller anden form for... Er det den der Oompa Loompa? Floppa. Var det ikke Floppa, den hed? Er det Floppa, der jager os? Jeg tror, det er Floppaen. Jeg tror rent faktisk, vi kommer i mål. Kommer vi i mål? Jeg tror, vi kommer i mål. Jeg måler lige der. Men okay, vi har også brugt Robux herinde. Det har vi da.